Hej så alle sammen, og velkommen til mit fyrværkeri 2015 til 2016. Jeg har været ude i T. Hansen og Harald Nyborg. Jeg lige vise det for T. Hansen først. Jeg har været ude og købe et kæmpe luftbombesortiment med 11 raketter i, og det er kugleraketter alle sammen. Der er der 2 himmel med 71 gram i, og så er der, hører der månen med både en tidevand og 2 kratter. Og der kan jeg lige se, hvor mange gram der er i dem. Der er 181,6 gram i. Det er okay. Så er der 2 landmystiske raketter med, som jeg ikke lige kan udtale. Og der kan jeg lige se, hvor mange gram der er der. Der er 58 gram i, og der er der så også et andet. Så hører der en mælkevejen med en stjerne og solen og planet med. Og der kan jeg lige se, hvor mange gram der er i. Der er 69 gram i. Og det er også okay meget. Så købte jeg en raketter. Og der er 72 gram i alt. Og det er der også i alt med alt andet. Og så købte jeg en ekstra mælkevejen. Og det har jeg lige fortalt, hvor mange gram der er i. Så har jeg købt et batterisortiment, hvor der hører en orkan med, og jordskælv og meteor. Jeg kan lige se, hvor mange gram der er i orkanbatteriet. Der er 288 gram i. Det er rigtig meget gram. Og så jordskælven. Der er 153,6 gram. Og meteor 200 gram. Så har jeg været ude og købe 2 pakker Thundershots med 20 mm rør. Og der er 5 stykker i hver pakke, og der er 34 gram i hver pakke. Så har jeg været ude og købe 2 pakker heksehyl. Og der er 30 gram krudt i hver pakke. Og så har jeg været ude og købe en mini crackling. Der er 45 gram i. Og så er der store Thundershots med 30 mm rør. Og der er 73,2 gram krudt i alt. Og så har jeg været ude i Harald Nyborg og købe 12 raketter. Stevns Klint raketsortiment. Og der kan lige så mange gram der i dem. Der er 27,8 gram krudt i. Og det var sådan set faktisk en lille jeg vil vise jer i dag. Og jeg får i hvert fald ikke købt mere krudt i år. God jul og godt nytår. Håber I kunne lide videoen. Husk at abonnere og like videoen.